Velkommen til en video om kas.mh.dk. Kas.mh.dk er blevet opdateret, både på udseendet og måden, som man indberetter på. Og vi håber, at det kan gøre det nemmere for jer at indberette gaver. Gaver til indermission er fradragsberettet efter ligningsloven paragraf 8a og 12. Men for at givere i dit lokale fællesskab kan få fradrag for deres gaver, er det vigtigt, at indermissions økonomiafdeling kender til den. Det er nemlig økonomiafdelingens ansvar at indberette gaverne. Jeg vil nu vise dig, hvordan du skal indberette gaverne. Når du skal logge på indermissions gaveregistrering, skal du åbne internettet og skrive kas.imh.dk. Så kommer du frem til login-siden, som ser sådan ud. Her skal du indtaste dit brugernavn og din adgangskode og trykke på login. Og sådan her ser det nye gaveregistrering ud for kassererne. Øverst heroppe, der kan du se årstal for hvilket år du indberetter. Det gør, at du også let kan kigge tilbage til tidligere år og se, hvad der er blevet indberettet, hvis der skulle være behov for det. De givere, som gav gaver sidste år, vil, når du starter på et nyt år, stå under inaktive givere. Så skal du ikke til at søge dem alle sammen frem igen. Hvis der mangler en på listen, så kan du søge efter personen i dette felt. Du kan søge på forskellige muligheder. Det kunne være på navnet. Så dukker der noget op. Det kunne også være på adressen. Det hele søger du simpelthen efter i det her felt. Når du har fundet personen, som du vil indberette på, så trykker du på den blå kasse uden for personen, og så vil personen dukke op under inaktive giver. Når du så vil indberette et beløb på en giver, så trykker du på pilen uden for giveren, og så bliver det åbnet den her oversigt. Læg mærke til, at der både er et sted, hvor du kan indberette almindelige gaver, og et sted, hvor du kan indberette gavebrev. Det er vigtigt, at du er opmærksom på, at det er forskelligt med de her to forskellige ting, at der er noget, der hedder almindelige gaver, og der er noget, der hedder gavebrev. Du skriver en dato her, så har du mulighed for at skrive et kvitteringsnummer. Det kan være, hvis det er en kvittering for et hæfte, du har givet. Det kan også være mobile pay, så kan du skrive MP. Herover skriver du så beløbet, og så trykker du tilføj. Hvis du så skal indberette en til gave på personen, så trykker du igen på pilen herude. Og læg mærke til, at personen nu er rykket under aktive givere i stedet for inaktive givere. Så prøver vi lige at indberette et gavebrev her. Og trykker tilføj. Hvis du kommer til at se, at du har skrevet et forkert beløb på en person, så kan du redigere det på redigeringspinden her. Du kan redigere beløbet, og så tryk på fluebenet. Hvis du kommer til at finde ud af, at det er en forkert person, du har indberettet på, så kan du også slette gaven. Det gør du ved at trykke på den lille skraldespand herover, og så beder den dig bekræfte. Så trykker du ja, hvis det skal slettes. Nu kan vi se her en oversigt over, at du ikke har indberettet nogen almindelige gaver, men du har indberettet et gavebrev. Så kunne vi prøve at indberette en almindelig gave på en anden person. Jeg siger 500 kroner og trykker tilføj. Og så kan du se, at der heroppe har ændret sig noget i totalen. Og totalen vil løbende ændre sig, når du indtaster en ny gave. Og det er totalen for alle de gaver, du indberetter. Hvis nu den her person har givet 100 kroner og tilføj, så, og vi lukker oversigten, så kan du se, at der nu står 600 kroner her, i stedet for 500, som der stod før. Det gør, at du let kan se, om du får indberettet alle de gaver, som du også har bogført. Når du er færdig med at indberette alle gaverne, så kan du blot logge ud, som du gør heroppe i hjørnet, og så er alle gaver faktisk gemt. Du kan lige prøve at logge ind igen. Og så er alle gaverne der igen. Heroppe i hjørnet har du mulighed for at opdatere din brugerprofil, og det er de forskellige oplysninger, der står omkring dig. Der trykker du blot på opdater brugerprofil.
Du har også mulighed for at skifte din kode, hvis du godt kunne tænke dig en anden kode, end den du har fået tildelt. For at komme tilbage til indberetningen, trykker du på indberet. Og sådan fungerer det nye gaveregistrering for Indre Mission. Det er vigtigt at huske på, at et givernummer er personligt. Et givernummer og et CPR-nummer er nemlig tilknyttet hinanden. Derfor kan et ægtepar ikke have samme givernummer. Det er også vigtigt at huske på, at oplysninger skal opbevares fortroligt, så andre ikke kan se dem. Hvis du har brug for hjælp, er du velkommen til at kontakte Indre Missions økonomiafdeling eller se mere på vores hjemmeside. Tak fordi du kiggede med.